Vision, de ting, jeg faktisk selv lavede. Som der gik i SFO, så forskellige ting. Her er et billede, som jeg har malet. Her er det virkelig flot. Ups. Bedste konkurrence. Du ved. Det har jeg fået fra min nisse, fordi vi har lavet en nisseleg her i klassen til torsdag den 6. december. Så ja. Og vi gættede i dag. Min nisse var så åbenbart den ene. Jeg tænkte nok, det var derfor, at pakkerne var på tysk. Men hun er tysker. Hvad har jeg selv lavet? Jeg har ikke noget af det her. Jo. Jeg har en taske, som jeg selv har lavet. I får det at se. Julegave til min bedstemor. Er det forvirrende at kigge på min datter? Det er faktisk til tirsdags. Et barn her, der er der pink, lille og gul. Den var sådan kort ind på dine helt bløde plader. Her er der pink, lille, gul. Var der ikke også det den samme? Jo. Nå, vent, i den anden, der var der blå, lille, pink, gul. I den næste, den er rimelig lang. Ups. Den er lilla, grøn og pink. I den næste, den er brun, grøn og gul. Næste er grøn, gul, pink. Og den aller sidste, som der gik lidt kvad i, den er lille, rød og gul. Så ja. Men det har jeg så lavet i julegave til min bedstemor. Jeg har også en julegave til min mor i skolen. Ej, seriøst, hvor er den her? Det lå i min kasse. Oh shit. Jeg kommer.